Midttrafik præsenterer Bussen. Chaufføren er cool. Jeg er cool. Toplækre sædepladser. Gigantiske panoramavinduer med imponerende udsigt. Designer ringeklokker med cool funktioner. Gratis håndtag. Den er stor og lang. Den har sin egen bane. Ja, den er street. Og den kører også om natten. Jeg er stadig cool. Ja, bussen er cool. Så stå tidligt op i morgen og få en god plads. Midttrafik. Vi skal nok køre dig.